Ja. Men vi kan gå ud fra, hvad du har sagt før. Hvordan går det altså i forhold til jeres skole, at de får 20 individualiteter og konverterer dem? Ja, men man kan også bare sige, at i jeres gruppe, i en børnehavegruppe, der er jo nogle børn, der starter på et tidspunkt, så er der nogle børn, der kommer ind senere. Ja. Hvordan får det enkelte barn sluset ind i det fællesskab, som er dannet i forvejen? Fordi man kan sige, et barn starter til januar, en starter til februar, en starter til juni osv. Hvordan får de enkelte individer til at komme ind i det fællesskab, der nu er? Fordi det er jo klart, at gruppen, der starter først, de er jo en sammensømmet enhed. De har jo dannet deres relationer. Ja. Så kommer der en ny ind. Hvordan får de det barn til at komme ind og få de samme relationer, så barnet ikke føler sig ekskluderet af gruppen? Og det er så også der, hvad jeg forstår omkring, hvordan vi kan inkludere det barn, der kommer ud fra. Altså det er individ, hvordan kommer det med i en fællesskab? Det er sådan, jeg forstår det på os alle sammen. Så vi skal have individ. Det kunne jo være sjovt at se på, for eksempel i forhold til institutionen børnehaven, hvordan skaber man relationer fra de nuværende børn, der er i børnehaven nu, og så de børn, der skal sluses ind i løbet af året. Ja. Som skal være del. Det skal jo være en del af det fællesskab, som en børnehave skal kunne rumme. Ja. Men hvordan gør man det? Hvordan får man dem til at... Fordi vi må jo indrømme, at det er jo ikke nemt at være 3 år og skal starte i en børnehave. Det tror jeg ikke, det er nemt. Jeg tror ikke, det er nemt at komme ind i en gruppe, der har været sammen i forvejen. Ja, og det er heller ikke nemt, når man er teenager. Nej. At komme i en ny gruppe. Nej. Der har teenagerne, den aldersgruppe, der er 11-15 i mit hoved, der har de jo brug for den anerkendelse. Ja. Ellers så er det jo et individ, det går ned og bliver præget af mindre selvværd og mange... Ja. Og det er jo sådan nogle ting, jeg synes, der kunne være spændende at se på, fordi at i de fleste institutioner, vi har med at gøre, det er både efterskolen, det er børnehave, der har de en vedtægt, en målsætning, der hedder sig, vi skal have fællesskab. Ja, men de skal også arbejde med individualitet. Ja. De har også i deres... Og det er lidt problemstilling, hvordan de skal få den der gyldne barriere og balancen til at gå op i den der begge vægte, så det ikke bliver for meget på fællesskabet, så man hele tiden føler. Vi skal være fælles. Vi skal være fælles hele tiden. Altså, den der med, at man ikke kan gå ind på sit eget værtslige og slå over i hovedet også. Men det kan man jo ikke på efterskolen. Det er også det. Hvordan gør de det så? Hvordan kommer balancen? Hvordan kommer balancen imellem, jeg bor på en skole med 150 børn, jeg bor på 4-mandsværelser, jeg kan ikke være mig selv. Gå på toilettet i 5 minutter. Men er det optimale vilkår? Nej. Nej. Hvordan kan man så gøre? Men hvordan går det i det? Det er det, vi ikke ved. Nej, det ved vi ikke. Det har vi ikke undersøgt. Det er vores innovative spørgsmål. Hvordan? Selvom der er et fællesskab på en efterskole, hvordan har de så indtaget mulighederne for os at kan lære sig selv? Vi ved heller ikke, hvor meget brug vi har for det. Nej. Det må være forskellige brug for at være sig selv i børnehavealder og i teenageralder og også ind imellem teenagers. Men fordi nu når vi kigger i hvert fald på efterskolen her, så når vi snakker med dem, så snakker de ud fra et fællesskab. Ja. De har været trænet til i forvejen. Og det kunne jeg kunne godt, fordi det vi studser mig rigtig meget og undrer mig rigtig meget, det var, læreren sagde jo, hvis du havde spurgt dem for 3 måneder siden, havde det ikke været deres svar. Så hvordan er det så blevet til deres svar? Så vi har spørgsmål om metoder. Ja. Ja, hvad for metoder har der været brugt for at... Hvordan har de arbejdet med dem? Det kunne jeg godt tænke mig. Hvilke teorier, begreber og metoder, at de går ind og bruger. Fordi det er jo også sådan i børnehaven, ikke? Der kommer de jo også ind i en gruppe. Hvilke metoder bruger de for at få det her enkelte barn ind i gruppen? Ja, og metoder handler også om, hvordan man snakker med hinanden, og hvordan man snakker til barnet, og til gruppen, og til forældre osv. Så det handler også lidt om kommunikation. Det gør det. Hvordan man kommunikerer med hinanden. Ja, altså skal jeg fællesskab, så er, som vi også snakker om før, øverste på det punkt, det er jo kommunikation. Du kan jo godt læse op på det.